Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu et afsnit af Troll Wars, eller Prank Wars, hehehehe. Men velkommen til endnu et afsnit. Vi sidder herinde, og det her det er min episode 2, og jeg fik at vide, hey Jon, og forresten, det er Mr. Spyplan, der har skrevet den her besked. Hey Jon, prøv at høre, jeg har lavet en lille ting ved dit sted måske, så derfor så er det vigtigt, at du skal optage lige når du logger ind. Så jeg lige logger ind, jeg har ingenting rigtigt på mig, udover en diamond pick, men den skal jeg nok, forklare lidt om, hvorfor jeg har fået, og hvorfor jeg har så meget sten her og sådan noget, og hvorfor det hele ligner en mine. Men jeg skulle op til lige når jeg startede, så jeg ved ikke, om vi bare skal tjekke. Jeg skal se, hvorfor har jeg ikke musicen sound? Sådan der, okay. Lyden virker, vent! Jeg kan se, at du ikke er nået så langt. Okay. Så lad os lige prøve at frem så. Jeg har givet dig en lille gave, Mr. Spyplan. En gave. Det tror jeg sgu ikke på. Jeg tror, jeg er blevet pranket. Okay, det kan godt være, at han har sat de her skilte der. Vil du lige fjerne dem? Han giver mig en lille gave. Okay, tør jeg åbne? Oh, han giver os 3 diamonds. Men, okay. Så jeg troede, han prankede mig. Okay, hvorfor tager det så lang tid at smadre det der cobblestone der? Nej! Nej! Jeg vidste! Mr. Spyplant! Hvad er det for noget der? Ej, vi skal op. What? Hvad er det der for noget? Og vi hunker og slåne, så jeg ved ikke, nej, jeg skal op her for det her hul her. Ej, kom nu. Nu virker lyden også. Hvordan? Jeg skal se, hvad er det for noget jord, det her? Hvad hedder Ghost Blocks? Ghost Block, dem har jeg aldrig hørt om før. Men er det her også en Ghost Block? Jeg skal se her. Okay, så en Ghost Block, det er en fake block, så tager man, og så tager man ned igen. Ej, vent, det skulle jeg ikke have prøvet at vise jer. Jeg tror, I fik den første gang, da jeg faldt hernede. Nice. Okay, ved du, så han startede ind ud med at komme med den første prank. Jeg havde også regnet med, at vi i den her episode her skulle pranke. Okay. Så ved du, han har egentlig været rimelig sød ved at give os en diamond hakke, men selvfølgelig skulle han lige få noget prank ind over. Selvfølgelig. Men ved du, det betyder rimelig meget, at vi allerede har fået 3 diamonds, så vi simpelthen kan komme good. Men jeg har faktisk 3 diamonds i forvejen. For når man går og miner mega meget, så dropper nogle gange diamonds, og så derfor har jeg fået nok diamonds til at kunne lave en diamondpakke. Jeg har også 5 her, så vi er på 8 diamonds, det er rimelig sindssygt. Og så har jeg fået alle mulige mærkelige Minecraft over her. Der er jo selvfølgelig jern, den kender vi. Den kan jeg f.eks. lige smække i ovnen. Så har vi kul, det har vi der. Hops. Så med det der kul der, bupsi, så brænder det, for vi kan lige splitte det op. Så vi skal... vi skal ikke brænde kul. 1, 2, sådan der. Så smækker vi lige der herind. Men prøv at se her. Vi blev pranket af nogle ghost blocks. Og hvad er de ghost blocks? Dem gider jeg ikke rigtig lige se på mere. Det var ikke den groveste prank. Altså, når vi skal prank, så skal vi være lidt mere grove. Andet end at bare lave et hul, hvor man falder ned og tager lidt. Vi må gerne være sådan noget, hvor man måske dør. Men igen, til vi ved ikke, hvad vi skal have gode ting på sig. Så kan vi sikkert forvente en rimelig hård prank igen, så det er sådan lidt, om man skal være lidt sød her i starten, som man har gjort, eller om vi sådan skal virkelig lige lave et ordentligt comeback og være lidt, lidt tough guys, lige vise hvem der bestemmer. Men prøv at se her, jeg har ikke helt forstyr på, hvad vi kan med alle de her års endnu, men det gør jeg snart. Men jeg har dog fået skaffet de her diamonds og sådan noget, hvilket er rimelig lækkert. Og så regner også med, at vi skal have lavet noget armor ud af det her jern her, inden vi skal lave alt muligt andet armor. Prøv at se, hvis vi ser armor. Okay, prøv at høre. Så kan jeg... Okay, hvad er det her? Okay, hvad hvis jeg bare søger for eksempel helmet? Så kan jeg se alle de her former for armor. Hvad er sådan noget her? Void helmet. Okay, let's see. Der er det dark matter, red matter, lapis. Okay, men det er jo lapis armor. Har vi noget lapis? Lapis. Nej, jeg har ikke engang fået lapis endnu. Ej, det kunne ellers lige være sjovt at prøve. Jeg skal se her, man kan jo... Det er jo næsten alle års. Hvad der skal vi prøve at se? Er der noget af det her, vi kan smelte? Hvad der, nu laver vi en masse ovn. Så vi har en masse sten her. Og så har jeg også lige fået lavet spaceret i sådan en smart crafting table her. Den har jeg fået lavet. Det er bare, når man laver en normal crafting table, så laver man en crafting table inden i den crafting table. Så får man sådan en her crafting station. Og så kan jeg egentlig bare craft en masse her. Det er rimelig fedt. Så kan jeg sådan tage ting ved kisten og lægge det tilbage igen. Men ved du, lad os lige prøve at tage noget af alt det her. Sådan der. Og så lige lave endnu flere ovne. Sådan her. Hvad med kul? Kul, det har vi ikke ufatteligt meget af. Men det kan vi godt undvære. Lad os se her. Hvad hvis vi smækker noget af det her ind? 1, 2. Og det smelter. Hvad med 1, 2.
Så vi smækker 16 ind af det der. Men vi ser, vi har noget mere af det her. 1, 2. Her. 1, 2. Okay, det er alt sammen noget, der kan smeltes. Så kan man lave nogle specielle ovne ind i furnace. Hvad har vi her? Redstone furnace. Okay, den er rimelig avanceret. Okay, okay. Man skal se, hvad der ellers. Oak, et eller andet pendler furnace. Okay, okay. Okay, så i hvert fald, vi kan i hvert fald få nogle rimelig vilde nogen. Og vi kan lave en nether furnace. Ej, hvor nice. Lad os se, hvad det er. Det er en red matter furnace. Hold da op. Den ser vild ud. Lad os se, har vi noget mere kul? Jeg skal lige kan vi ikke så lave noget armor med noget af alt det her, vi får smeltet her? Det kunne være rimelig nice. Og så smækker vi lige det sidste ind her i ovnen. Det her lead over der. Okay, lad os prøve at tage lidt af det hele her. Lad os se her. Kan vi få lavet noget sjovt armor? For det går fedt, hvis vi ikke kun skal have, ved her, det tre. Jeg ser bukser. Kan man ikke? Hvad med det? Okay, man kan få kanonkugler. Hold da op. Hvad så med det her? Hey, vi kan lave silver boots. Okay, okay. Men har vi mere silver på os? Silver, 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 silver. Jeg skal se, har vi ikke smidt en masse silver i ovnen herovre? Jo. Okay, har vi noget mere ekstra kul? Vi tager lige noget af det her kul og smækker ind til det der silver der. For vi skal have noget mere silver. Jeg skal se, kan vi lave silver bukser? Det burde vi godt kunne nå. Sådan der. Skal vi lige prøve at smække det på? Whoop til. Hey, damn. De her bukser, de er vilde. Ej, hvor de nice. Okay, fucking. Det kan godt være, at Mr. Spyplan, han prankede os. Men ved du, jeg tænker helt klart, at han skal have lidt igen. Så jeg har en plan her. Det er, at vi skal samle. Den her trold her. Nej, trold. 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 Damn. Den her trold, den var sindssyg. Hold nu op. Jeg havde helt glemt, at den trolde, de skadede så meget. Ved du, vi får lige lavet noget mere armor. Men planen det er, at jeg vil samle en hel masse dirt. Fordi en ting, jeg kunne forestille mig, at han ville have, det ville være at skulle grave hans hus ud, hvis det var dækket ind fuldkommen i dirt. Så jeg tænker, at vi vil gøre hans hus til en jordbase. Så vores første prank, det bliver en jordprank. Så jeg vil lige skaffe en hel masse dirt, lige få pakket noget fint armor, og så vil jeg gøre klar med pranken med de her skilte her. Jeg er ankommet til den kære Mr. Spyplans base, og prøv at se her. Han bor heroppe på et kæmpe bakkebjerg, ligesom mig. Jeg bor bare derovre i den anden ende, men han bor heroppe. Og han har nogle, hvad hedder det, raspberry buske her. Så vi kan lige haps lidt af hans bær. Og vent, kan man plukke? Jeg bare tryk. Hvad? Nice. Okay, det vidste jeg ikke engang. Nå, vi skal lade være med at hugge hans raspberries. For planen er ligesom, at han har den her base, og I kan se, han er så rimelig meget foran mig. Og mens at jeg ligesom skal kunne nå at sådan komme lidt tilbage i gamet og blive nået lige så langt som ham, så bliver jeg altså nødt til at forsinke hans ligesom, fremskridt. Så derfor så skal vi have dækket hele toppen af hans del her ind i jord og gøre den rigtig, rigtig grim. Så det har jeg tænkt mig at gå i gang med nu, og så vil ellers bare speede det op. Som I kunne se der, i det der lille speed-up der, så fik jeg bygget den her dejlige, dejlige store jordklump her. Planen med den her kæmpe jordklump, det er, at jeg håber, der kommer til at gro lidt græs. I kan se, at jeg har lavet en sådan natursti her, som hvor græsset så vokser op. Og så fylder hele den her med græs her på toppen. Og så synes jeg lige, vi skal dekorere den her lille, hvad skal vi sige, den her lille del af hans base, han har fået nu. Så den ser rigtig, rigtig fin ud. Så fortsætter også lige komme noget græs og sådan noget. Altså med det her regnvejr, så burde der jo hurtigt komme noget. Sådan der. Hvad har vi ellers af små blomster? Vi har dem her. Sådan der. Vi bor jo i blomsterbiome, så han får masser af blomster. Lad os se her. Han har masser af blomster foran, men nu får han endnu flere. Hvilket jeg synes er super, super sjovt. Og forresten, vi skal lige se her.
Jeg har skrevet til ham: mange tak for din sjove prank. Og så denne prankkrig er kun lige startet. Og så sådan en glad smile der. Og tak for dig, Hagen. Fordi altså, vi skal lige fortælle, at det var jo lidt sjov prank. Men igen, det var lidt nederen. Så derfor satte jeg sådan sjov i gåseøjen. Og så skrev jeg: denne prankkrig er kun lige startet. Og det er fordi, altså det her, det er altså kun lige startet. Han får ikke bare én prank, han får ikke bare to pranks, han får ikke bare 10 pranks, han skal have mindst 100 pranks. Prøv at høre, jeg skal pranke ham, indtil han siger: Jon, jeg har ikke lyst til at lave en serie mere. Du har pranket mig alt for meget, du er den sejeste til at prank. Og siger: ja, yeah, Mr. Spypen, den så jeg godt komme. Og så er vi bare gode venner igen. Ej, det er et joke. Prøv at høre, jeg synes bare, det er rimelig sjovt at prank ham. Så jeg glæder mig i hvert fald til at se hans reaktion, og se om han så vælger at skulle prank tilbage igen eller hvad. Men hvem ved. Men så vi får lige lidt af vores fakler op at køre. Whipty, whipty, sådan der. Sådan der, så der skal helst ikke være nogen monster heroppe, når han ligesom går herop. Fordi de skulle nødig ødelægge noget af det her. Men vores tierspeed er, der står minus 15% speed. Så vi siger, prøv at se, hvor langsomt vi går her. Vi går virkelig langsomt. Det er sgu lidt en i det. Men til gengæld, så giver den rimelig meget armor, og så får vi næsten ikke noget knockback. Men når vi lige får lidt bedre ting, så skal jeg altså virkelig have en anden texturepack. For prøv at se, vi går ikke texturepack, chestplate. Vi går super, super, super langsomt, og det synes jeg virkelig er alt for sløvt. Så jeg kunne virkelig godt tænke mig noget, der er meget bedre. Oh! Wow! Hvad står der? Åh nej, det bliver ved at blive nat nu. Men du faktisk, det er ved at blive nat, så derfor tænker jeg bare, at jeg vil runde den her video af. Vi har fået lavet en solid prank, så jeg synes, I skal gå ind på Mr. Spyplans video og lige skrive: psst, hallo, du skal lige tjekke din base, når du logger ind næste gang. Fordi det kunne være rimelig sjovt, hvis han lige snart fik opdaget den her prank, for jeg vil så meget gerne se hans reaktion. Det bliver super sjovt. Men faktisk, jeg runder af nu. Husk at trykke på klokken og subscribe, hvis I er nye her på kanalen, og så ellers bare smid like, og så ses vi. Hej hej.